også de tunge af dem kan finde på at blæse rundt og blæse ind igennem vinduer, så dem der ikke har været for alvor er kommet ud og kører. Lad os lige holde fast i noget af det, som vi også hører her fra Falk, altså for eksempel det her omkring havetrampoliner, som jo er et tilbagevendende tema i forbindelse med de her storme her. Lad os lige tage en af vores seere, som har sendt et billede ind her. Det er fra Thisted, Jørgen Faber, som har sendt et billede ind af en trampolin, som har været ude at flyve en tur. Og netop i Thisted, der har vi vores reporter, Mark Kildegren. Og lad os høre, hvordan folk de forbereder sig på stormen der.